Pong går jeg. Pong. Ikke til ham. Flyt ham lidt. Så han ikke får lov at arbejde kort på dig. Sådan der. Godt går jeg. Gå efter din form. Kom nu. Ja, en sammensat teknik går jeg i Pong. Lad ham nu komme, Bjørn. Skal nok komme. Ryk foran går jeg. Ja, ryk, ja. Alex, skub til ham. Lige præcis. Men vent til det helt rigtigt øjeblik, eller? Alex, tak, Simon. Ja, kom så. Hold pres på ham, så han ikke får lov at arbejde på dig. Gas jo. Så er det eller i Pong. Simba, han bliver stresset, når du rykker på ham. Lad os se. Han bliver stresset. Hold pres på ham. Han ikke bare få lov at rykke på dig. Ja, han bliver stresset. Den der, ja. Det er godt. Skub til ham. Ja, sådan der. Den er svært, det der. Nu er det en til.